Hvis man bare er en stakkel, så må man gøre, hvad man vil. Hvis man bare er en stakkel, så må man gøre, hvad man vil. Hvis man kan definere, hvis man kan profilere sig selv til en stakkel, så må man gøre, hvad man vil. Hvis man kunne træffe for at dø i det land, man kommer fra. Hvis man kunne træffe for at dø i det land, man kommer fra. Så læser dommeren op af dommerens bog. I Danmark kan man ikke dø. I Danmark kan man ikke dø. For man er fuldstændig lig. Man er fuldstændig ligesom os. Man er fuldstændig lig. Man er fuldstændig ligesom os. Og det man ikke kan lide, det kan man lave om. Så man kan blive glad. Så man kan blive glad. Og hvordan kunne vi tro, vi kunne trumle et fremmed land? Og hvordan kunne vi tro, vi kunne trumle et fremmed land? Proppe demokrati ned i kæften på fremmed, som ikke er ligesom os. Som ikke er ligesom os. Socialistisk forstand. Det mest lukkede land i socialistisk forstand. Tak fordi de lyttede med på Danmarks Radio. Vi ønsker dem godmorgen med indsigt og perspektiv. Tak fordi de lyttede med på Danmarks Radio. Vi ønsker dem godmorgen. Ja, godmorgen, godmorgen.